Hej, velkommen til. Den her video i dag, den handler om Scott Genius 900 Tuned AXS, årgang 2020. Kort sagt, så er det den cykel, jeg har kørt på siden 1. november 2019, det vil sige her er lidt over 7 måneder nu. Jeg har hentet cyklen hos Spons MTB Center i Hillerød, og på trods af at jeg er jyde, så har jeg kørt den lange tur, og det har jeg, fordi at det er en butik, jeg har fået en god service i, og fordi jeg har fået en rigtig god behandling der tidligere og handlet nogle forskellige ting derovre cykler også. Videoen her, den handler om min oplevelse med cyklen, hvordan den fungerer på sporet, hvordan komponenterne på cyklen fungerer, og hvordan jeg har oplevet det her med at få den her type cykel. Det er den første cykel, jeg har med over 120 mm vandring. Scott Genius, den har 150 mm både foran og bagpå, og det er en carboncykel, en fuld carboncykel, og det betyder også, at på trods af, at den har den her heftige vandring, så har man alligevel holdt vægten nede på omkring 12,5 kg, 12,6 kg i standardversionen, og sådan som jeg kører den med pedaler og det hele og relativt tunge dæk, jamen, så ligger den måske lige omkring de 13. Jeg ved det ikke, for jeg vejer ikke mine cykler. Jeg ved, hvordan den føles at køre på derude på sporene, og det er sådan set det, der er vigtigt for mig. Når jeg kigger på, hvordan cyklen den er stillet op lige nu, jamen, så har den egentlig alle standardkomponenterne, som den er født med. Jeg har ikke ændret noget som helst på det, og det har jeg ikke gjort, fordi at det er også nogle fede komponenter, der sidder på den. Vi har en fed Fox Kashima 36 mm forgaffel med de her 150 mm vandring. Vi har en dæmper, som modsvarer den, Nude Fox også, Kashima også. Vi har en Fox Transfer dropper. Vi har 1x12 Eagle gear kassette. Så har vi Scott SRAMs AXS gearskifte, elektronisk gearskifte. Det er første gang, jeg har kørt med det også. Jeg synes, det fungerer ret godt. Jeg kommer tilbage til lidt senere. Vi har Shimanos XT bremser, de nye 8120 trail bremser. 4 stempler. En rigtig god opsætning. Vi har nogle Scotts egen carbonhjul, gode brede fælge på hjulene, og ja, det tror jeg sådan set, det er det vigtigste, sådan som opsætningen den er. En anden måske vigtig detalje også at sige, det er, at den har den her lockout, som Scott har, hvor der er 3 forskellige indstillinger på. Den kan stå i fuld åben, som man bruger ude på sporene, når det går nedad. Så er der sådan en midterindstilling, som reducerer dæmpningen til omkring 100 mm. Den er faktisk rigtig fed at køre med, hvis man kører lidt tekniske opkørsler, hvor man egentlig gerne vil stadigvæk have noget dæmpning på, men også undgå, at den klamper helt i bunden. Og så har man også en helt fast indstilling, som er ret lækker, når man har de her lidt længere transportstykker til og fra sporene blandt andet, eller måske en lang sej opkørsel et andet sted. Fed opsætning generelt, vil jeg sige, og mange af tingene har jeg lært at være rigtig glad for. Der er også nogle ting, jeg lige skulle vende mig til at køre med, blandt andet det her SRAM AXS gear. Det har drillet mig lidt til at starte på, men 2-3 uger ude, så lærte jeg at køre med det, og har været glad for det siden. Hvis vi fortsætter med gearne, så må jeg sige, at som sagt efter den her tilvænningsperiode på selve skifteren, så har det fungeret super godt. En bekymring jeg havde lidt med elektroniske gear, det er det her med, om man nu ligesom mobiltelefonen skal lade den hver nat for at det holder strøm. Og der må jeg bare sige, at på de her 6 måneder, jeg har kørt med det, der har jeg lavet den 3-4 gange, så det har absolut ikke været tilfældet. Jeg har aldrig været udsat for at løbe tør for strøm. Der er nogle dioder på, både på skifteren og på selve bagskifteren, som viser, om der er strøm på eller ej, når man skifter. Selve gearskiftet, det har været SRAM-agtigt. Det vil sige, at det har været præcist.
Det har også været, at man kan godt mærke, at tension på selve bagskifteren fungerer egentlig ret godt. Jeg har ikke haft udfordringer med drivlinjen på nogen som helst måder. Drivlinjen er så en af de ting, som er blevet skiftet ved det her første service, som jeg lige har fået udført på cyklen, hvor jeg har fået ny kæde, kassette og klinge på. Og den eneste årsag til, at jeg har det er sådan set, fordi det var slidt og trængt til at blive skiftet. Gearne har jeg egentlig ikke noget udsat på. Udveksling er god. Det er nogle gode komponenter, der har været på. Selve gearskifteren, den kræver lige lidt tilvænning. Man kan gøre mange ting med den. Man kan downloade en app fra SRAM, hvor man kan få ændret, om man vil skifte op eller ned på tryk, op eller ned på selve knappen. Det har jeg egentlig ikke gjort alligevel. Det var sådan en idé, jeg fik fra en af mine følgere på Instagram faktisk, at det var smart måde at gøre det på. Men jeg synes ikke, jeg har haft behov for det. Og da jeg havde vendt mig til at køre med det, der må man bare sige, at det fungerer rigtig, rigtig godt. Det man skal huske, det er, at når man holder knappen inde, så skifter den altså indtil der ikke er flere gear at skifte af. Så det er enten så klikvis, eller så er det bare at holde den inde, og så skifter den det, man nu skal. Men alt i alt, så fungerer gearne rigtig, rigtig godt på cyklen. Bremserne, Shimano XT-bremser, faktisk en bremse, som jeg har valgt at skifte til før på andre cykler, godt nok den gamle type. Den her er deres nye trail-type på XT med 4 stempler. Den har vist sig at kunne stoppe cyklen rigtig, rigtig godt. Selve grebene er nemmere at indstille. Jeg synes også, at jeg har en god føling med Shimano bremser. Det har jeg generelt haft og altid været glad for at køre med Shimano af samme årsag. Og jeg synes egentlig bare, det er en fed komponent. Dropperposten kommer fra Fox og er en Fox Transfer med 150 mm vandring. Den vandring, det er tæt perfekt til mig. Behøver ikke at være mere, men behøver absolut heller ikke at være mindre. Når man godt kan lide at have god plads under sig, når man skal arbejde på sporene, så er det fedt at have den her, de 150 mm. Og derfor så er det også heldigt, at jeg kører cyklen i en størrelse large, fordi hvis jeg skulle ned i en medium, jamen, så er der kun plads til en 125 mm dropper. Så det er jo måske lidt et pay-off, hvis man skal ned i den størrelse. Selve skifteren, eller selve triggeren på dropperen, den har jeg lige skulle vende mig til også. Det er sådan en, man skal løfte fingeren lidt højt op på toggle på venstre side af styret. Den kan godt ændres til en anden komponent. Jeg har valgt at køre med den som standard også, og har egentlig også vendt mig til, hvor den sidder hen. Men når man har været vant til at køre med, med sådan en exit-skifter på SRAMs egen dropper, jamen, så har det været noget andet. Men den fungerer rigtig godt. Jeg vil sige, at jeg har ikke haft nogen udfordringer overhovedet med den her Fox Transfer dropper. Den har fungeret hver gang. Holdt trykket rigtig, rigtig fint, og den kommer hurtigt, når man kalder. Og det er vigtigt, når man dropper. Dæmperne, 150 mm dæmpning, og egentlig derfor jeg købte cyklen, har vist sig at være helt perfekt. Mange vil sige, at det er jo alt for meget til de her danske spor. Jeg har været rigtig, rigtig glad for de her dæmper her. De har også fungeret super godt. De har fået en lille service nu her for ganske nylig, efter at jeg, dengang jeg også fik lavet service på min drivlinje. Og ellers så har de egentlig stort set passet sig selv. Den her lockout-funktion, der er på den, er en rigtig, rigtig fed feature, som Scott har, hvor man kan lave de her 3 forskellige indstillinger. Den har jeg faktisk lært at holde rigtig meget af. Jeg vil sige, de dage, hvor jeg kører rent spor, der bruger jeg stort set ikke andet end fuld åben, og det gør jeg rigtig mange dage også derudover. Men har man en lidt længere transportstykke, jamen, så er det fedt, at man kan trykke på fuld lockout, og så har man helt stive dæmper, og kan bruge alle kræfterne på at få ud i pedalerne der, hvor der er behov for det. Så en kæmpe cadeau herfra, på den måde at sætte cyklen op på, og den måde, som Scott har gjort det på også. Hvordan fungerer den så på sporet? Det er sådan set det aller vigtigste. Jeg har været mega glad for at køre på den, og er fortsat glad for at køre på cyklen. Jeg kan godt lide det der setup, der er. Dækkene på de her carbonfælge her har været Maxxis Recon 2,60 ret brede sutter. De har egentlig en fornuftig knupper, de er en god opsætning til danske spor, i hvert fald på sådan hardpacked normalt spor.
Jeg savner måske lidt sideknop indimellem, så her om ganske kort tid, så skal jeg ud og teste nogle Maxxis DHR Minion foran og DHF. Selvfølgelig DHF foran og DHR bagpå, men det ved I nok alt om derude. Men nogle dæk med nogle hæftige knopper, som glæder mig til at teste på. Der kan I læse en test senere i magasinet Mountainbike Sport, som jeg også skriver for. Og ellers vil jeg sige, at cyklen den er fed ude på sporene. Den er let kørt. Det er en relativt let cykel, selvom den vejer de her godt over 12 kilo, tæt på 13 kilo i det setup, jeg kører nu. Så er det alligevel en cykel, jeg synes, der er rimelig rart at komme rundt på. Den er nem at komme rundt med. Den har en rigtig god kronrørsvinkel, som gør, at den er tilpas slægt til, at den også er ret nem at køre nedad på, eller eftergivende, eller hvad man vil. Men det korte og lange, det er, at jeg har aldrig haft en cykel, hvor jeg har været så modig på, som jeg er på den her cykel her. Jeg har kørt sektion, jeg aldrig har kørt før. Den æder alt, hvad der er ude på sporene af rød og sten, rock gardens, hop. Og fornøjelsen med at køre på en cykel med den her type dæmpning her, den er, at når man tager et hop og kommer ret højt op i afsættet og lander, jamen så suger cyklen dig ind under dig igen og er utrolig eftergivende i landingen også. Og det er sådan en rytter som mig godt behov for at være glad for at køre på. Og derfor så er det også en cykel, som jeg jeg har sgu været glad for at køre på den ude på alle typer spor. Jeg har også søgt lidt mere til grænserne på den her cykel, end normalt ville have gjort. Jeg har simpelthen kørt nogle sektioner, som jeg aldrig troede, jeg skulle køre, fordi at den har givet mig noget mere selvtillid. Selvfølgelig i kombination med, at min teknik også er blevet bedre. Så når teknikken er der, når cyklen er sat op til det, jamen det er bare to ting, som spiller rigtig godt sammen, og derfor så har jeg egentlig fået en god oplevelse ud af det også. Cyklen er jo lidt af den dyre ende af Scotts, fra Scotts hylder. Det er den næst dyreste i rækken fra Genius-serien. Det betyder, at vi har en pris, som er noget over 60.000 kroner på cyklen. Det er rigtig, rigtig mange penge. Og måske også for meget for en cykel, men jeg synes også, at man får rigtig meget cykel for pengene. Hvis man havde købt en cykel, en model eller to under, jamen så er der mange ting, som man måske har villet opgradere på, blandt andet hjulsættet. Og et stift carbon hjulsæt, det koster penge. Og det gør der rigtig mange ting, der også gør ellers. Så jeg synes egentlig, at når man ser på den standardopsætning, man får med, jamen, så er der nogle fede komponenter. Farven på cyklen skal man selvfølgelig lige vende sig til. Det er ikke sådan en, der falder i med det grønne ude i naturen. Det er en cykel, som præsenterer sig flot derude, men også en cykel, som man kan se ved lang afstand. Også fordi der ikke er ret mange af den her type cykel her. Det er selvfølgelig også noget af det, som er med til at gøre det en lidt unik oplevelse at køre på, at det ikke lige er en cykel, som man ser hver dag derude. Hvis jeg sådan skal score den, jamen så er det er den bedste cykel, jeg har kørt på. Jeg har været glad for alle mine cykler. Den cykel, jeg kom fra, før jeg fik den her, var en Santa Cruz Tallboy 3, som jeg også har haft en utrolig god progression på, som jeg har lært at køre rigtig, rigtig mange ting på. Man kan bare sige, at når man sådan ligesom begynder at skalere op på det her, jamen så er der rigtig mange ting, der følger med. Og det har jeg været glad for. Så jeg kan kun anbefale cyklen. Jeg kan også anbefale jer at prøve en ude hos en forhandler, som har den på lager eller stiller den til rådighed, for I kan simpelthen noget for jer. Det er en cykel, som måske man skal prøve på sporet, før man tager beslutningen. Især hvis man kommer direkte fra XC eller fra en lidt lettere trailbike, jamen, så er det bare en anden type cykel at køre på. Jeg vil sige sådan, hvis man har været vant til at køre på en af de hurtige XC-racer, så kommer direkte på en Genius i stedet for at tage en mellemlanding på en trailbike, jamen så skal man især vende sig til det. Det tror jeg, det vil tage lidt tid for de fleste. Men det er sådan set det, jeg har at sige om den her cykel her. Hvis du har spørgsmål til videoen her, eller spørgsmål til min kommentarer om cyklen, så skriv dem i kommentarfeltet herunder på YouTube. Jeg vil blive super glad for, hvis I gider like min kanal, og give den her video et like også. Men, tak fordi I kiggede med. Vi ses på spor derude. Hej!